Hej Brian. Hej Lasse. Det er fordi, jeg er allerede begyndt at kigge på farver til bilen. Hvad tænker du om det? Skal vi have farver på? Ja. Og er det ikke ved at være tid? Det er lidt tidligt. Ej, det tror jeg sgu ikke, det er der. Prøv lige at se her. Jeg har fundet en hel masse originale farver, farvekoder og farvenavne fra 80'erne og 90'erne. Er det for tidligt? 80-90'erne, det passer jo meget godt. Ja. Ja. Nå, men hvis I har nogle tanker om, hvad farve den her bil den skulle have, så byd endelig ind. Vi har selvfølgelig en masse idéer, men vi hører meget gerne fra jer. Og hvis vi lige løber lidt, så kan I jo se, at der sker en hel masse ting og sager.